Side 14, og bagefter så skal vi læse side 39. Så skal vi ikke gå alt i dag, vi skal bare have lov at læse det til mig. Så Skyler, der er noget, jeg bliver nødt til at gøre ved dag. Hvad? Ikke noget, der kommer dig ved, Julie. Og mit navn er Boris. Boris? Nej, Boris. Du skal rulle med tungen sådan her. Rrr. Hvis du ikke holder op, gør jeg dig til vampyr. Okay, Boris. Du har vist skiftet tøj. Ja, der var et lille uheld med nogle madrester. Boris? Julia? Hvad laver I her? Carla? Du er for smuk til at dø. Vil I have dræbt mig? Ja, hvad skulle vi ellers have gjort? Vi er sultne. Tak, Carla, fordi du gjorde mig normalt. Skal vi gå og shoppe? Jo, kom!